Så vil jeg gerne sige velkommen til dette foredrag i dag, lørdag den 6. december 2014, hvor jeg skal tale om menneskets udviklingstrin og rejsen gennem dødsriget. Der er nogen, der har bemærket, at jeg har fået jakke og slips på i dag. Det synes jeg, det er mærkeligt. Men forstår I, nu er det jo snart jul, og jeg skal jo tale om et alvorligt emne. Jeg skal jo tale om døden, eller rejsen gennem dødsriget. Og det, der egentlig er mit mål i dag, det er at gøre reklame for døden. Og forklare, hvor skønt og hvor dejligt det er at dø, og hvor skønt og dejligt det er på det åndelige plan. Og her på Martinus Institut har jeg i 3 år været med til at arbejde på at udgive en 6. symbolbog, det evige verdensbillede bog 6, hvor der kommer en hel del symboler om døden. Martinus har ikke skrevet en forklaring til det, men han har vist symbolerne i flere foredrag, og så har man så altså optaget disse forklaringer på bånd og skrevet dem af, og så kan de så komme altså i bogform. Og det må jeg godt nok sige, hvis det passer, det Martinus siger i de foredrag der, så glæder jeg mig godt nok til rejsen gennem dødsriget. Det bliver altså en vidunderlig rejse. Og i et af de foredrag siger Martinus også, at materialisten, altså de materialistisk indstillede mennesker i dag, de skal lære at se på døden som en ven. Man skal lære at se på døden som en ven. Og på et tidspunkt så provokerede jeg næsten med at holde et foredrag med titlen Glæden ved at dø. Jeg skulle holde det op i Grenå. Og så var der sådan en lokal tv nede i Esbjerg. De er jo faldet over den der titel Glæden ved at dø, så jeg blev inviteret til at lave et interview dernede på baggrund af det. Men først skulle det handle lidt om menneskets udviklingstrin. Det er jo sådan, at det vigtigste inden for biologien, eller for Darwin, det er jo udvikling. Og man må også sige, at Martinus' åndsvidenskab, det er også en udviklingslærer. Men der er en meget stor forskel, fordi i biologien, eller i darwinismen, der er det kroppens udvikling, der er det vigtigste. Men for Martinus er det naturligvis bevidstheden, der er det vigtigste. Det er bevidsthedens udvikling. Selvfølgelig er der en vis sammenhæng imellem kroppens udvikling og bevidsthedens udvikling. Martinus siger jo, at det har været en vældig stimulans for intelligensen, da dyret rejste sig op på 2 ben og fik hænderne fri. Så kunne man jo håndtere og manipulere med tingene og lave redskaber osv. Det var jo en vældig stimulans for intelligensen. Og en lille detalje, som Martinus har nævnt, det er, at elefanten er relativt intelligent. Takket være sin snabel, så kan den jo håndtere ting, og det er jo en stimulans. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer sådan en flodhest, eller en næsehorn skal sy stramaj og strikker og sådan noget. Altså, de har jo ikke ret mange muligheder for at håndtere den fysiske materie, og så giver det vel ikke så meget stimulans. Så selvfølgelig er der en vis relation imellem bevidstheden og kroppens udvikling. Og vi skal se et symbol, hvor Martinus taler om 7 forskellige udviklingstyper. Og den første type, det er jo dyret eller dyremennesket. Og det, det har i sin bevidsthed, det er jo meget instinktenergi og tyngdenergi. Og dyret, det er ledet af sine instinkter. Det handler automatisk. Og et sted siger Martinus lidt, synes jeg næsten sådan lidt poetisk, at dyret, det hviler i det guddommelige favntag. For det er jo guddommeligt, at dyrene har det instinkt, og de klarer sig helt fantastisk, takket være deres instinkt. Og det næste trin, han taler om, det er det nuværende naturmenneske. Det er jo begyndt at få noget intelligens. Hvis man spørger folk i al almindelighed, hvad er forskellen på dyr og mennesker, så tror jeg, de fleste mennesker vil pege på intelligensen. Der er jo mange dyr, som har bedre klør, de har skarpere tænder, de har større muskler end menneskene, men vi kan alligevel undertvinge os dyrene. Og det er jo takket være vores intelligens, ikke? Men så kommer han frem til den tredje type, det er de religiøst troende mennesker, de dogmatisk troende mennesker. De har fået en vældig følelsesudvikling. De vil gerne være at gøre det gode, de vil gerne gøre det kærlige. Og den fjerde udviklingstype, Martinus kommer ind på, det er så altså den moderne materialist, som har fået en vældig intelligensudvikling. Og synes altså, at de forklaringer, man får i religionen, de er for naive. Men så tror man jo også på døden. Man tror på, at det er et liv. Og når man er død, så er man død, og så er det slut. Så er der bare et stort sort hul. Den femte type, det er et type, som Martinus kalder for geniet. Og de begynder jo så at få inspirerede øjeblikke. Og Martinus nævner jo tit kunstnere, opfindere, videnskabsmænd. Man kan beskæftige sig med mange interessante ting.
Og det går meget bedre, når man får noget intuition, så får man jo de her rigtig gode idéer. Og den sjette type, Martinus taler om, det er mennesker, som får kosmiske glimt, altså rene åndelige oplevelser, hvor de kan opleve rene sandheder af intuitiv vej. Og den syvende type, det er der, hvor man har fuld kontrol, dagsbevidst kontrol over intuitionen. Og der er man altså blevet kosmisk bevidst. Nu er vi jo her på Martinus Institut, og der hed der så i gamle dage, at man skulle passe på med at forstyrre Erik Gerner Larsson, når han var inspireret. Han var foredragsholder og skribent. Men Martinus sagde derimod, jamen I må gerne forstyrre mig selv, når jeg sidder og arbejder. Fordi Martinus havde sin intuition under dagsbevidst kontrol. Han kunne bare lade analyserne ligge, og så snakke og gøre nogle andre ting, og så går han tilbage, og så kunne han skrue intuitionen på igen. Men ellers er det jo normalt sådan, at kunstnere og videnskabsmænd opfinder, at de får jo deres lyse øjeblik, når de har det godt. I stedet siger Martinus meget humoristisk, man skal ikke tro, man får et kosmisk glimt i et raseriudbrud. Men det bliver jo i øjeblikket, hvor man er glad og tilfreds og lykkelig med livet, man får disse lyse øjeblikke. Og Martinus taler om, at der har været meget vise mænd på denne klode tidligere i tiden. Han siger, men også med, synes jeg, næsten et poetisk udtryk, at den evige sandhed, eller den absolute sandhed, har inkarneret flere gange på denne jordklode. For eksempel ved den gamle pyramide, da den blev bygget nede i Egypten. Og nogen kender ikke, men man hører om Lao Tse og Konfuts, men også med Buddha og Jesus og Martinus. Det er forskellige måder, som sandheden er inkarneret på. Men eftersom disse verdenslærere havde en bestemt elevskare, så måtte de jo anpasse deres undervisning efter elevernes. Det kan jo ikke nytte noget, at en professor i atomfysik går ind i første klasse og underviser i skolen. En god pædagog anpasser sin undervisning til eleverne. Og de havde jo ikke meget intelligens på Jesu tid. De måtte jo nærmest have det betalt som børnehistorie, altså lignelser, som man forstår, at de forstod ikke så meget. Men Jesus talte jo sandheden alligevel. Det var sandheden, han talte. Og så kommer vi jo så til 1700-tallet eller sådan noget. Så begynder menneskene jo her at gå i skole. I Danmark har vi haft skolegang i 300 år. Det er jo en intelligensmæssig eksplosion. Og der er jo også en eksplosion over hele kloden. Og i dag lever vi jo virkelig på en videnskabelig teknisk planet. Tænk alt det, vi kan få igennem radio og fjernsyn og internet og telefon og satellit, og altså det er helt utroligt, sådan en teknisk videnskabelig verden, vi lever i. Og derfor spiller intelligensen en meget stor rolle. Og der siger Martinus så, for første gang, så er det altså med hans åndsvidenskab, at den evige sandhed er inkarneret i en videnskabelig form. Altså i en logisk og i en underbygget måde. Martinus har skrevet en bog, han har kaldt for Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom. Og det var den bog, som Martinus skrev på de sidste 10 år af sit liv, ikke sandt? Og jeg tror, det er den bog af alle bøger af Martinus, hvor der er flest citater fra Bibelen med. Men Martinus, han gør meget klart, blandt andet i livets bog, bind 3, stykke 926, der skriver han altså, at han har skabt sit verdensbillede på basis af intuition. Og han siger, at han er et levende eksempel på, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Altså et hvert menneske vil i løbet af udviklingen, vi vil alle sammen her i salen en gang, komme til at opleve den evige sandhed igennem os selv af intuitiv vej. Så Martinus siger, at hele det altomfattende verdensbillede, han har lavet, det har han fået af sig selv, ikke sandt? Men som han skriver i stykke 926, han ville gerne retfærdiggøre dette guddommelige sendebud. Men i det stykke, han understreger den grad, hans værk er ikke baseret på Bibelen. Det er ikke baseret på Jesus. Han behøver ikke at støtte sig til disse ting. Men det er omvendt. Martinus skriver, at han vil gerne vise, at alt hvad Jesus siger, er sandt. Og derfor har han så taget meget fra kristendommen med ind for at vise, at Jesus talte hele tiden sandheden, og han opførte sig altid korrekt. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvordan verden ville se ud, hvis alle mennesker i dag opførte sig ligesom Jesus opførte sig. Så ville der ikke være krig og kriser og konflikter og sygdomme osv. Og bagsiden af den her bog, den ser jo sådan lidt dramatisk ud med dødning og hoved. Men det er altså et symbol på den måde, man lever på i dyreriget. Det er tand for tand, det er øje for øje, det er krig, og det er magtanvendelse, det er gengældelse.
Og på forsiden har man så Kristusprincippet, som når man bliver mødt med en dyrisk side, skal man vende den menneskelige side til. Men det er sådan nogle gange lidt mærkeligt, når man sidder i tog. Jeg kører tit med tog, så sidder man sådan og læser i en bog. Så kigger folk jo lidt på, hvad det er for en mærkelig bog, man læser i, når man... Og der var nogen, der sagde til Martinus, de synes nu ikke, den skulle være på bagsiden. Men han var meget kategorisk og meget bestemt. Nej, de to symboler, de hører sammen. Det er altså den dyriske væremåde, det er egoismen. Og det der, det er altså alkærligheden. Ikke? Det er sådan, de skal hænge sammen. Og det vi så skal se på i dag, det er, hvordan man oplever rejsen gennem dødsriget. Og det afhænger så altså af den bevidsthedsstruktur, man har, hvor langt man er kommet frem i udviklingen. Og Martinus, nu lige tog det tema frem, jo talt om, at målgruppen for hans åndsvidenskab, det er ikke troende mennesker, det er ikke religiøse mennesker. Martinus blev spurgt, hvad han mener om andre religioner. Jamen altså, han siger, at alle religioner, sekter og foreninger, de er jo på vej mod det samme mål, de er på vej mod det samme lys, så alle er jo kollegaer og venner i den samme udvikling. Så, og han ønsker på ingen måde at lede folk væk fra noget, som de er glade og inspirerede for. I stykker 16 og 17 i Fortalen i Livets Bog går Martinus ind på, hvordan kan man vide, at man er på det rigtige sted? Og der siger Martinus, det kan man vide ved, at der går strømme igennem kroppen af lykke og glæde og taknemmelighed og inspiration over ved livet, og man føler trang til at gøre det gode og det kærlige. Og der er man på det rigtige sted, ikke? Og så er det jo så ligegyldigt, hvad det er for en religion eller en sekt. Men, siger Martinus, han skriver for dem, som ikke kan få nogen inspiration andre steder. Og det er egentlig mange af dagens mennesker, som er humane materialister, eller ulykkelige materialister. De kan ikke gå i kirke, de kan ikke tro på Gud. Men hvis der er en indsamling, fordi der er jordskæld eller sygdom et sted, så giver de gerne penge. De er meget humane og venlige, men de kan bare ikke tro på noget. Og jeg har hørt, at der er kun 2% af danskerne, der går i kirke. Der går regelmæssigt i kirke. Jeg tror nu, det er flere, for der er nogen, der går i kirke én gang om året. Og det må man jo også kalde regelmæssigt til jul. Så han skriver altså for disse mennesker. Og kender man et menneskes bevidsthedsstruktur, så kan man nogenlunde forstå, hvad de oplever i den åndelige verden. Og jeg har selv på et tidspunkt arbejdet som kemilærer og fysiklærer, og har været meget optaget af den her elektricitetslære. Og Martinus forklarer i den grad, at den åndelige verden er en elektrisk verden. Og hvis vi egentlig vil studere den åndelige verden lidt nøjere, så har vi noget, vi kan studere. Det er faktisk vores egen bevidsthed. Alle vores bevidsthedsfunktioner, det sker ved elektriske processer. Det er ikke den fysiske hjerne, der tænker. Den fysiske hjerne, det er en antenne fra den åndelige verden. Så vores egen bevidsthed, den er altså 100% åndelig. Hvis man sidder og løser en kryds- og tværsopgave eller en sudoku-opgave, jamen altså de tankeprocesser, man har, det er jo rent elektrisk. Og når man går ind på den åndelige verden, går man ind i en ren elektrisk verden. Og Martinus har ikke studeret elektricitet. Martinus kendte ikke sådan lige umiddelbart forskellen på en positiv ladning, elektrisk ladning og en negativ elektrisk ladning. Han ville snarere tro, at den positive elektrisk ladning var en god elektrisk ladning, og negativ, det var en ond. Så det er ikke på den måde, at Martinus har studeret elektricitetslære. Men den beskrivelse, Martinus giver af den åndelige verden, stemmer fuldstændig, synes jeg, med det, jeg har lært i skolen om elektricitet. Og hvis jeg må bruge en analogi. Her i Danmark, her kan vi jo tage Danmarks Radio overalt. Det er sådan set ligegyldigt, hvor vi er i Danmark, ikke? Så kan vi se, det er. Det vil sige, at programmet er overalt. Men vi skal have en antenne og stille ind på den rigtige frekvens. Og vi vil have DR1, DR2, DRK eller DR3 eller sådan noget. Vi får programmer, når vi stiller ind på den rigtige frekvens. Og sådan er det også med den åndelige verden. Der er ingen afstande, der er frekvenser, der er tilstande. Når man tænker på et bestemt menneske, så er man der. Tænker man på, koncentrerer man på noget, så er man der, fordi så stiller man altså ind på den frekvens. Og den åndelige verden, det er altså også en ren elektrisk verden. Der er ikke planter og dyr, altså med plantevæsener, som kan ane, og dyrevæsener, som kan føle smerte osv. Det er alt sammen en elektrisk, magnetisk verden. Og jeg vil gerne tage jer med på denne rejse igennem dødsriget, som Martinus beskriver den, og der vil jeg gerne vise nogle symboler. Og indledningsvis vil jeg vise symbol nummer 6. Det er symbolet over det levende væsen. Og sådan mener altså Martinus, alle samtlige væsener i hele universet kan symboliseres på denne måde. Det er ikke sådan, at alle væsener i verdensalt er trekantede.
det næste symbol, symbol nummer 7, der er det levende væsen rund. Så det er bare et symbol, men alle levende væsener består af tre dele, og øverst ser I en hvid trekant. Det er det evige, uforanderlige jeg. Man har en evig centrumsfornemmelse, at jeg eksisterer, eller jeg er mig. Og det violette felt, det tilhører også evighedslegemet. Så de to øverste strukturer, x1 og x2, det er de evige strukturer. Og så den farvede med de seks grundenergier, de seks grundenergilegemer, det er så altså det skabtes verden, det er den foranderliges verden. Og det kalder han så for x3. X1, X2, X3. Vi har altså en kerne i os, som er evig, og vi har et evighedslegeme. Og det er jo det, der gør, at der er mening i udviklingen. Fordi ingen erfaring er spildt, hvis vi har et evighedslegeme. Hver gang vi har trænet og øvet, hver gang vi har oplevet og erfaret noget, så kan det lagres i vores evighedslegeme og tages med det kommende liv. Men hvis vi kun lever én gang, så bliver livet jo absurd. For det første er det jo fuldstændig uretfærdigt og meningsløst. Og hvorfor skal man gå i skole og lære sin lektie og være flittig og træne og øve? Fordi det er jo stort set spildt. Og det synes jeg er så dejligt ved Martinus' udviklingslære. Intet er spildt i forhold til udviklingen. Der var også en gang en dame, der spurgte Martinus, hvad kan jeg gøre for at blive noget højere udviklet eller hurtigere udviklet? Og så svarede Martinus, du skal bare gå ud og gøre en masse dumheder. Fordi så oplever man konsekvensen af sine dumheder, og det bliver man klogere af. Og det, man bliver mest klog af, det er at lave dumheder. Jeg er også selv interesseret i at spille skak. Hvordan bliver man en bedre skakspiller? Det er ved at lave en masse fejl. Jeg vil tro, at de allerbedste skakspillere, det er dem, der har lavet flest fejl, fordi man lærer af sine erfaringer. Så på den måde er det også et meget positivt livssyn, eller en meget positiv udviklingslære. Det, vi skal koncentrere os lidt om her, det er den her orange cirkel. Og det symboliserer altså det levende væsens fysiske krop. Det kunne være et dyr, og det kan være et menneske. Og så har vi altså en overfysisk verden, så altså, og dette kors, det lader Martinus i sin symbolik altid symbolisere fuldkommenhed, den fuldkomne skabe evne, men det er altså de overfysiske strukturer. Men i de mange foredrag, som Martinus har holdt, har han også én gang sagt om denne figur her. Han siger, dette er den fysiske krop. Det skal symbolisere, at væsnerne har deres dagsbevidsthed på det fysiske plan. Og det der skal symbolisere, at de tror på døden. For de fleste mennesker tænker jo på kirkegården, når de ser et kors, ikke sandt? Og der er ingen mennesker, der har større dødsfrygt end materialister. De er meget angste for døden, ikke sandt? Og det kan man sige, det er jo lidt meningsløst, når den ikke eksisterer, at man skal plage sig selv med at være angst for døden. Men Martinus mener, at denne store angst for døden i virkeligheden skyldes, at vi har en fornemmelse af, at vi har et evigt liv. Og derfor er det jo, det ligger ligesom i os, at vi har et evigt liv. Og derfor er det jo helt absurd at blive stillet over for, at vi kan miste det, fordi at... Men det vi så skal se på nu, det er det, der sker lige når man dør. Jeg skulle måske også lige sige, at med den røde farve, der har vi altså... Vi har de seks bevidsthedsenergier her, og det er altså instinktenergien, eller instinktlegemet, det er tyngdelegemet med orange. Gul, det er følelseslegemet, intelligenslegemet, intuitionslegemet og hukommelseslegemet. Vi har sådan nogle åndelige legemer, og de er hele tiden foranderlige. Men resultatet af alt det, vi lever i energiernes verden, bevægelsernes verden, det skabtes verden, det lagres heroppe i evighedslegemet. Men når vi dør, så falder tyngdelegemet bort. Det fysiske legeme falder bort. Og så bliver bevidstheden båret af følelseslegemet. Martinus har her vist den gule farve. Vi har altså en række åndelige legeme, og når det der legeme, det forsvinder, så bliver det næste legeme i rækken, som tager over, som vi oplever livet igennem, ikke? Og det kunne sådan set også godt være intelligens og intuition, men de er ikke nær så udviklede som den her. Og her ser vi så også på, at her tror man ikke på døden. Trekanten i Martinus symbolik, det er jo altså symbolet på det evigt levende væsen. Og det er jo x1, x2, x3, skaberen, skabeevnen og det skabte. Der findes også mennesker, som er klærvoyante, de er medier osv. Og der bruger Martinus de udtryk, at de har ligefrem sådan et overudviklet følelseslegeme, eller et overdrevet følelseslegeme. Fordi ved hjælp af dette følelseslegeme, så kan de opleve i den åndelige verden. Og det er også den, der sætter os i stand til at fortsætte med at opleve. Altså kort og godt, når vi dør, så går dagsbevidstheden fra det fysiske legeme over på følelseslegemet. Og ellers så er jo så symbolet det samme, men jo meget smukt, det er jo et symbol på, at vi er
evigt levende væsener. Han kalder symbolet for natbevidstheden, altså det er det levende væsen ind i natbevidstheden. Når vi sover, så er vi også i den samme situation. Man kan sige, at vi tager en rejse igennem dødsriget på tre forskellige måder. Vi tager en rejse igennem disse åndelige verdener. For det første, når vi sover. For det andet, når vi er døde mellem to fysiske liv. Og for det tredje, den store rejse i spiralkredsløbet, hvor vi går fra mineralrige til planterige, til dyrerige, til det rigtige menneskerige. Og så er vi så, hvis man overhovedet kan tale om tid, milliarder år i den åndelige verden, inden vi i næste spiralkredsløb kommer tilbage til den fysiske verden. Det svarer meget smukt til uret. Der er sådan en sekundviser, den kører rundt en masse gange, ikke sandt? Vi sover en masse gange og går over på det åndelige plan. Og så dør vi jo, vi har mange liv. Jamen det er ligesom minutviseren, der går nogle omgang rundt. Og den lille viser, det er så spiralkredsløbet, ikke? Og for hver gang sekundviseren er gået en gang rundt, så flytter den store viser sig lidt, og den lille viser også en smule. Så hver gang man har haft en dag, så har man lært at opleve noget. For hver liv man har haft, så har man lært at opleve noget. Her ser vi igen med den orange farve det fysiske plan. Og her ser vi 16 forskellige mennesketyper på det fysiske plan. Og ved denne linje her, der forlader man den fysiske verden og går ind på det åndelige plan. Altså her dør man kort og godt. Og her bagved, her ser vi så de åndelige riger. Og nu er det jo så sådan, det er jo så guddommens jeg, og denne Martinus siger jo, når man får kosmiske glimt, så kan man opleve, at alt er såre godt, alt er kærlighed. Folk, som har haft særlig stærke kosmiske glimt, kan også føle, det onde eksisterer ikke. Alt er i virkeligheden godt. Det, der var smerte og lidelse, var virkelig en kærlighed i forklædning, fordi man skulle opleve noget. Han siger, at verdensaltets grundtone er kærlighed. Og man kan sige, alle samtlige Martinus-analyser munder ud i den samme konklusion. Alt er udtryk for kærlighed. Han siger det ligefrem sådan, alle mine analyser går op i evigheden, og alle mine analyser går op i kærligheden. Så siger Martinus, ja, der er jo nogen, der siger, hvordan kan du være så sikker på, at det er rigtigt, det du skriver? Det kunne jo være helt forkert. Jamen, siger Martinus, hvis det nu alligevel skulle være forkert, så går det jo ikke så galt endda, for jeg anbefaler ikke andet, end at man skal være god og kærlig. Og så kan det jo ikke gå så galt. Men her har vi altså det rigtige menneskerige, og det går faktisk helt herned til, for det er bare strålehav, så kan vi ikke se her. Men det med gul farve, der har vi så altså det første åndelige plan, det rigtige menneskerige. Så har vi et rige, hvor intelligensen kulminerer. Det kalder han for visdomsrige, altså det er et intelligensrige. Og så har vi den guddommelige verden, der er et intuitionsrige. Og så har vi så her salighedsriget, der er et erindringsrige, et hukommelsesrige, et salighedsrige. Og heroppe har vi så noget, der modsvarer planteriget, men det er altså et instinktrige. Og det er der, hvor man begynder at lave sit eget foster. Når man skal inkarnere på ny, så skal man jo igennem en fosterdannelse, menneskets vedkommende, på 9 måneder før man bliver født. Men hvem sørger for, at denne fosterdannelse sker? Ja, det er jo et samarbejde mellem den afdøde, den diskarnerede væsen og så moderen, men det styres jo altså instinktivt. Og når man så bliver født ud i den åndelige verden, altså den fysiske verden efter 9 måneder, ikke, så har man så afsluttet denne rejse. Men her har vi så en figur. Det er det allerførste, den første område, det første sfære på det åndelige plan. Og det kan det være, hvis nu for eksempel det er en materialist, der dør. Han tror, når jeg dør, så er der bare et stort sort hul. Og det mener Martinus også. Det første, han oplever efter døden, det er et stort sort hul. Altså, de tanker, man har før man dør, det er præcis de samme tanker, som man har efter man dør. Altså, når man dør, så bliver der slukket for de 5 fysiske sanser. Altså, det er jo, altså, man kan ikke høre, man kan ikke se, man kan ikke lugte, man kan ikke smage, man kan ikke føle. Når der bliver lukket for de 5 fysiske sanser, så er der slukket fra den fysiske verden. Og hvad er det så tilbage? Jamen, så er det kun tankerne tilbage. Så lever man altså i en tankens verden. Døden er livets største overraskelse. Det første, man oplever, når man dør, det er, at man lever. Jeg skal ikke komme så meget ind på det, men der er altså også nogen, som faktisk har forsket ret meget i dødslejeoplevelser. Altså læger og sygeplejersker. Hvordan er det? Og, altså, det er jo klart, hvis man har set 100.000, 5.000, 10.000 mennesker dør, så begynder der at tegne sig et billede af alt det, man har hørt rapporteret. Ikke?
Og det er jo altså meget almindeligt, at folk på dødsleje, især gamle mennesker, de kan se, der står nogle personer fra fodenden. Og det er som regel nogle deres far, eller deres mor, eller søskende, eller venner, som er døde, ikke sandt? De står og tager imod en, ikke? Og nogen kan høre, hvad de siger, og de siger bare, vi er kommet for at hente dig. Tag at komme med, ikke? Jeg synes, det måtte være en skøn måde at dø på, at man nærmest ligesom bliver forført, man bliver lokket. Kom, min kære ven, vi er kommet for at hente dig. Der havde ikke noget at være bange for, det der er vidunderligt at følge med vennerne, ikke sandt? Kom, nu er det party time. Nu skal vi... Martinus har skrevet en artikel ret lang, som hedder Gennem dødens port, hvor han beskriver, hvordan det er at dø som barn, som ung, i sin manddomsfulde højde og i alderdommen. Og at dø midt af dagen er noget af det skønneste, ikke? Man har ikke lyst til at opleve mere. Man er ligeglad med, om FCK bliver Danmarks mester i fodbold, eller man er ligeglad med, om man kommer til konfirmation, eller man er ligeglad med, om det bliver Lars Løkke Rasmussen, der vinder valget, eller det bliver Pia Kjærsgaard. Man ønsker ikke at opleve noget mere. Man er simpelthen så træt og så midt. Jamen, det er da den mest vidunderlige måde at dø på. Nogle få gange har jeg arbejdet så meget, så jeg har været så træt, så jeg bare har lagt mig ned og synes, nej, hvor er det da skønt, at ikke skal lave noget. Hvor er det dog skønt at kunne slappe af og hvile, ikke? Det er da virkelig en lykke, og sådan er det jo også, at på den måde bliver det en vidunderlig måde at dø på. Men i den bog skildrer Martinus virkelig, hvilken stor fest der er på det åndelige plan. Det er en stor gensynsglæde. Man møder altså venner og familie osv., og så skriver han noget mærkeligt. Og man møder også venner, som man har kendt i tidligere liv, men som man ikke har mødt i dette liv. Det har altid undret mig, hvordan kan man genkende dem? Men det kan man altså godt på det åndelige plan. Det er simpelthen en stor fest. Så på den måde er det nogle gange lidt for, den store kontrast. De sidder og græder nede på det fysiske plan, og så fester de og har det altså skønt og dejligt op på det åndelige plan. Og skulle det endelig være sådan, at man gerne ville hjælpe de afdøde lidt, så skulle det faktisk være ved at koncentrere sig på dem i sin tanke og sige tak for alt det, de har været for en, og tak for alt det gode, det positive, man har oplevet. Men hvis man græder og er meget ked af det, så kan de mærke det på det åndelige plan. Martinus siger i en spørgetime, at de kan ikke direkte se ind i den fysiske verden. Men han taler om, at vi har alle sammen en kopi af det fysiske legeme i form af en astralkrop, som slags åndelig. Det åndelige legeme, som er nærmest det fysiske plan, det er jo altså er åndeligt. Og det kan de åndelige væsener føle sig ind på. De kan ikke se, hvad der sker i den fysiske verden. De kan mærke, at man er glad, eller man er ked, eller man er lykkelig. Så på den måde, så kan de alligevel godt føle sig ind på det. Så man gør ikke de afdøde nogen tjeneste ved at føle stor sorg. Derimod kan man altså glæde de afdøde utrolig meget ved at sende dem positive tanker. Og hvis man har nogle materialistisk indstillede familiemedlemmer eller venner, der dør, så kan man også gå ud forbund for dem. Og det er de altså meget glade og taknemmelige for. Bare det, de er døde, det gør altså, jamen nu er de et helt andet sted hen. Jamen, bare man tænker på dem, så er de der. Sådan er betingelsen i den elektriske verden. Bare man stiller ind på den rigtige bølgelængde, så er de der. Så er det muligt, at man ikke kan se dem eller sådan noget, men de kan altså både se og høre en, og er meget glade og taknemmelige for de bønner, man kan bede for dem, altså gå i forbøn for dem, og de positive tanker, man kan sende til dem. Her har Martinus så vist, at helt ude til venstre har vi de mest primitive mennesker, som han også kalder for dyre mennesker eller abemennesker. Og de har jo meget egoisme i sin bevidsthed. Der er meget mørke i deres bevidsthed, men der er en lille smule lys i bevidstheden. Og efterhånden, som vi får smerter og lidelse, det er jo vores karma. Dyrene får jo en forfærdelig karma af deres egoistiske adfærd. Det giver jo smerter og lidelse, men det giver jo udvikling. Og så, når de får deres karma, hver gang man har følt smerter, så får man medfølelse. Hver gang man har lidt, så får man medlidenhed. Medfølelse og medlidenhed, det giver humanitet og kærlighed. Så jo flere lidelser man får, jo mere udviklet er man. Og de mest udviklede mennesker, det er de mennesker, som har grædt flest tårer. Og i human henseende er vi ikke mere end det, vi har grædt os til, siger Martinus i sted. Så når vi gør så meget forkert og så mange fejl, det er meget garanteret, så går vi kun fremad og opad i udviklingen. Der kommer mere og mere lys og mere og mere kærlighed ind i bevidstheden, så vi er på forskellige udviklingstrin. Og princippet i symbolet er altså, at svarende til den bevidsthedsstruktur, vi har på det fysiske plan, kommer vi så til at opleve noget tilsvarende på det åndelige plan. Og der ser vi så altså skærsilden, og det skal så symbolisere det mørke og den lidelse, man kan opleve på det fysiske plan, eller på det åndelige plan. Martinus taler jo specielt om selvmorder. Man er fortvivlet og ked af det at gøre selvmord, og så tror man, problemet er løst ved, at man gør selvmord.
Men man har jo sine tanker, mørke tanker og bevidsthed med derovre, og det kan altså blive et meget mørkt område. Der er jo også lavet en film, What Dreams May Come, med Robin Williams. Det var måske 10-15 år siden, men ud fra Martinus' beskrivelse, så var den der beskrivelse af den verden, hvor selvmorderne er. Jeg ved ikke, om I kan forestille, at man synker ned i mud, og man sidder fast, og man kan ikke røre sig, og der sker ingenting. Altså, det er hverken nat og dag på det åndelige plan. Der er ikke sommer og vinter. Man skal ikke spise, man skal ikke på toilettet, man skal ikke have soveværelse. De kan få sådan en helt fortvivlet tilstand, hvor de ligesom føler, at de kommer ingen vegne. Og de må simpelthen lære at tænke på en anden måde. Og beder man om hjælp, så kan der komme hjælp. Og i den kommende symbolbog har Martinus også givet eksempler på, hvordan skytsenglene kan træne dem i at tænke anderledes. Så kan en skytsengel sige, at det er sådan en, der hænger helt fast i mørket. Nu skal du se. Nu prøver jeg at tænke en blomst. Og så er der en blomst, så kan den anden se, at der er en blomst. Jamen nu kan du jo prøve at tænke noget andet. Du kan jo prøve at tænke en blyant, eller hvad ved jeg, det siger Martinus ikke. Jamen så er der måske en blyant. Nå jamen, du kan måske prøve at tænke dig noget større. Prøv, altså man sidder dernede i mudderet, og der er klippeskrænter op, og der er lidt lys op, og man kommer ingen vej, og der sker ikke noget. Jamen du kan prøve at tænke en himmel, prøv at tænke solskin, prøv at tænke lys, og så er det der. Og det er det, man skal lære i den åndelige verden. Det eneste, man har at manøvrere med, det er tankerne. Jeg så også en film, der hedder The Sessions, med Helen Hunt og en anden en, der kiggede. Men han var altså en hjernelunge. Han kunne så at sige ingenting andet end vippe med øjenlågen og altså måske lige tale en lille smule. Han manøvrerede rundt og så videre. Tænkte, det må være et mærkeligt liv. Der er også nogen i dag, som er så langt fremme i sygdomme, de kan næsten kun vippe med øjenlågen og give besked på den måde. Jamen altså, hvad er det for en verden? Jamen, de må leve i en indre verden, de må leve i en tankeverden, som faktisk er meget lig med den åndelige verden. Martinus siger et foredrag, noget meget interessant, han siger, i den åndelige verden behøver man ikke hænder og fødder. Jeg tænkte på det en hel dag. Jamen, men der er ikke engang et fast underlag, der er ikke en tyngdekraft. Altså, det er rent elektrisk, det må jo også være mærkeligt at forestille sig en tilværelse. Jeg skal hverken bruge hænder eller fødder. Det kan man jo ikke, når man er i de der sygdomssituationer. Det eneste, man kan bruge, det er sin tanke, det er sin tankeverden. Så derfor kræver det faktisk en tilvænning til den nye verden, at man skal ligesom vende sig til, at man ikke skal bruge de redskaber, man brugte før. Men det kan altså være en mørk zone her, som ubehagelig. Martinus betoner hele tiden, at man skal bare bede om hjælp, så kommer hjælpen med det samme. Men der er også nogle vrede, bitre mennesker osv. Så kommer der en skytsengel og hjælper dem. Væk med dig, kasse, vildsæt. Og så får man lov til at være i den situation, man er lige så længe det skal være. Men lige så snart, de vil hellere gerne hjælpe, men man kan ikke påtvinge folk at hjælpe. De skal selv ønske at blive hjulpet og komme ud af det. Men der kan også være mennesker, som har gået i skole, og de har lært om Bibelen, og de har lært om himlen, og de har lært om den gyldne stad. Jeg har googlet på Jerusalem på Google Pictures, Google Billeder. Og der er altså faktisk nogle billeder, som man kan se. Det er Jerusalem, Martinus har tegnet. Der er bymuren der ved Jerusalem, og der er den der tempel med den gyldne kuppel, ikke sandt? Men det står der også om den gyldne stad med de guldbelagte gader, og det er sådan inden for de kristne, altså man har en forestilling. Der var også den der film med udvandrerne fra Sverige, der lige kom derned, der var det jo ikke andet end sand og støv. Der var ikke guld på gaderne, så det var jo noget af en overraskelse at se det Jerusalem, der var der i 1700-tallet. Men man kan også drømme om, så kommer man til at stå foran Guds trone. Og der sidder Gud på tronen, og Jesus sidder til venstre for, og Helligånden er til højre. Og så er der den store hvide flok, og de spiller harpe og synger salmer, og de har vinger på ryggen. Og alt det kommer man til at opleve. Men når det er sat ind i den her firkant af mellemtilstand, det kan også godt være, at man ved, at jeg er en synder, og jeg går til helvede osv., så er det alt sammen her, man lever på forestillinger, som man har med sig fra den fysiske verden. Man er død, man er i den åndelige verden, men man lever på forestillinger fra den fysiske verden, og derfor kalder han det for mellemtilstanden. Og man skal altså frigøres fra alle jordbundne forestillinger, fra alle fysiske forestillinger. Og det er også meget af den frygt og angst, man har på det fysiske plan, kan man tage med sig. Men også på det gode, alt det gode og positive, man har troet på, kan man få lov til at opleve. Og så kan skytsenglen altså hjælpe en af med alle disse vaner. Et sted siger Martinus, at hvis man er meget kærlig og troende og så videre, og tror på alt det her, så får man ikke nogen skærsild, man får ikke nogen ubehagelige oplevelser. Så kommer man ind i denne verden med Gud og den store hvide flok, men det er jo alligevel på basis af de jordbundne forestillinger. Men han siger, at det her, det er jo så altså den nederste del af det rigtige menneskerige, som er nærmest det fysiske plan. De der riger, man oplever, tror jeg, jeg vil vente med til
til det næste symbol. Men jeg kan måske lige sige ganske kort. Når det er det rigtige menneskerige, så er man meget kærlig, og man arbejder med at udbrede kærlighed på jorden. Men hvis man er afdød, kan man være skytsengel og hjælpe afdøde familiemedlemmer og gode, men også venner, man behøver ikke være. Man er skytsengel af kærlighedsbånd. Man kan se efter dem. Men det er jo bare fordi, man vil gøre det gode og det kærlige. Og Martinus siger også, at verdensgenløsningen, altså alle de nye verdensimpulser og verdensreligioner, de udgår altså også fra de rigtige mennesker. I det arbejder der, det er jo altså verdensgenløsningsprincippet. Og her har vi så visdomsriget, hvor jo alle kunstnere og opfindere og videnskabsmænd kan boldre sig. Det er den verden, hvor man laver intelligent design, ikke bare på tøj og huse, men altså også på levende organismer, planter og dyr. Og den guddommelige verden, der er man altså på tænderne på det allerhøjeste plan. Og her sker der så noget interessant. Ved det trin her, så opstår der en slags sløvhed. Sanserne sløves. Det svarer lidt til om aftenen, når man bliver træt og begynder at gabe og bliver søvnig og sådan noget. Det er egentlig ikke sådan en beslutning, hvornår man gaber første gang og føler sig søvnig. Det kommer sådan ligesom bag på en. Det kommer helt naturligt, at nu er jeg træt, nu er jeg søvnig. Ja, medmindre man går rundt og er træt og søvnig hele dagen, men altså. Men jeg oplever det i hvert fald nogle gange, som om det kommer sådan lige lidt bag på mig. Hov, nu er jeg træt eller søvnig. Det er ikke noget, jeg bestemmer mig for. Og sådan er det. Det er heller ikke noget, man bestemmer sig for, hvornår man går ud i de åndelige verdener. Det har noget med en slags mæthed at gøre. Og så går man ind i en verden af erindringer. Og det er så, der får man lov at opleve sine erindringer i en slags guldkopi. Man kan opleve meningen og formålet, og det er en meget stor salighed. Og nu om dagen, så er man jo nødt til at gå til en klærvoyant eller et medium og få at vide, hvad man har lavet i de tidligere liv. Heroppe her er det gratis. Her kan man få lov til at huske, hvad man selv har været i tidligere liv. Og man kan se sådan en livsbane og et mønster. Han siger, at det er forbundet med den største salighed. At se meningen og ideen og principperne bag alt det, man har oplevet. Lidt af det her med soldaterkammerater, der mødes. Det var forfærdeligt, dengang de var i krigen. Men bagefter, så griner de, så er det morsomt. Så er det blevet til guldkopier. Smerten og lidelsen er forsvundet, og man ser kun principperne i det. Det var dengang, konen hun smed en frikadelle i hovedet på manden, og de var op og slås, og han sparkede hende og sådan noget. Det var helt forfærdeligt, ikke? Når de snakker om det 20-30-40 år efter, så griner de jo af det, ikke? Det var da noget værre noget. Men altså det, man lærer jo noget af det der, hvor smerten og lidelsen er. Men senere hen, så ser man det jo i et lidt større perspektiv, og så kan man opleve det i et meget stort lys. Her skal vi se et symbol, som en del af jer kender. Og det er et symbol, som faktisk blev udgivet af Erik Gerner Larsson. Det var sådan, at Martinus havde kun publiceret 12 symboler i livets bogs 7 første bind op til 1960. Men fra 1948 til 1952, så udgav Gerner kursus i åndsvidenskab. Og der har han bragt 31 symboler i denne bog, som Gerner udgav en symbolbog før Martinus. Og det allersidste symbol i denne symbolbog, det er netop dette symbol, som I ser her. Og det blev jo trykt i et stort antal, så folk de kunne altså godt købe det her på instituttet i løsblader. Det kunne man i mange år, indtil man så altså holdt op med at sælge den. Men derfor er dette symbol jo nogenlunde kendt af mange mennesker. Og jeg tror, nu ved jeg godt, der er nogle nye her i dag, men ellers så har Martinus jo tegnet her et symbol over det, han kalder for grundenergiernes kombinationer. Og her er planteriget lavet med en rød firkant. Og, men på det her symbol, så er det lavet med en rød cirkel. Og her er dyreriget lavet med en orange firkant. Og der er det lavet med en orange ring. Og der er menneskeriget en gul firkant. Og her er det så en ring. Så det betyder ikke så meget. Men hele symbolet her er i virkeligheden en rund version af den lige og firkantede version af grundenergiernes kombination. Og Gerner skriver i sin forklaring, at dette er et symbol på planteriget, det er et symbol på dyreriget, det er det rigtige menneskerige, hvor det mest er i den åndelige verden, og det er visdomsriget, og det er guddommelige verden, og det er salighedsriget. Og den her violette ring symboliserer altså modenergien. Og det siger Martinus også om grundenergiens kombination. Det er jo ikke tilfældigt, at de er en sådan fin kombination. Det er jo bevidstheden, der holder energien i den der bestemte kombination. Og det her,
det er en plante, for den er hjemmehørende her i planteriget. Og det her, det er jo dyr, den er hjemmehørende i dyreriget. Og det her, det er et rigtigt menneske, den er hjemmehørende i det rigtige menneskerige. Og her kan vi så se de levende væseners indbyrdes position. Og så kan vi så altså se, at planten her, den udgør jo en mindre position end dyret. Altså planten kan opleve mindre i dyreriget, end dyret kan. Og så kan man spørge sig selv, jamen hvad så med os mennesker, når vi kommer ind i det rigtige menneskerige? Jamen her har vi jo det rigtige menneske. Det har jo den fulde kapacitet i menneskeriget. Men vi kan jo ikke opleve så meget i det rigtige menneskerige, som et rigtigt menneske kan. Og hvis vi følger et menneske her, og så går vi op til intelligensriget eller visdomsriget, der er vores position jo meget ringe i forhold til det rigtige visdomsvæsen. Der kan vi jo ikke opleve ret meget. Og går vi helt herhen, så har vi jo ikke ret meget intuition. Vi har lidt mikrointuition. Så der altså, vi kan opleve en anelse, men det er vores egen mængde af intuition, der afgør, hvor meget vi kan opleve i den guddommelige verden. Men vi kommer til et symbol her, hvor det er udtrykt lidt mere i detaljer. Og jeg kan lige sige, at de to foregående symboler hedder gennem døden 1 og gennem døden 2. Og så vi skal have dagens quizspørgsmål. Hvad hedder det her symbol? Rigtigt, gennem døden 3. Og her er jo rigtig mange detaljer. Og her er altså de her 7 omtalte mennesketyper. Og der er altså dyremennesket, eller abemennesket, overgangsstadien fra abe til menneske, ikke? Det har vi her. Og her har vi så det nuværende naturmennesker. Vi ser her, det er domineret af instinktenergi, tyngdenergi og følelse. Der er måske en anden intelligens, men det er så lidt, så det kan vi ikke se på den her lille figur. Men naturmennesket har altså fået noget mere intelligens. Her ser vi så et menneske, hvor følelsen er vokset kolossalt, og han siger også, at den religiøse tro er en instinkt-følelseskombination. Så her har vi altså det religiøse menneske, hvor følelsen er begyndt at spille en stor rolle. Her har vi så det moderne, ateistiske, materialistiske menneske. Her ser vi så, at nu begynder intelligensen at spille en stor rolle i bevidsthedsstrukturen. Og så den femte type her, det var altså geniet, som begynder at få nogle lyse øjeblikke. Og her ser vi så, at her begynder intuitionen at spille ind. Altså Martinus taler om, at man kan være meget inspireret. Og trinet over inspiration, det er, at man direkte oplever kosmiske glimt, hvor man kan opleve evige kosmiske sandheder. Så det her, det er kosmiske glimt. Og der er en lille detalje, som måske er svær at se. Jeg skal lige så sige, her har vi et violet felt fra oven og for neden. Det symboliserer X2. Det er evighedslegemet. Og Martinus siger så også, at menneskets to seksuelle poler, de er lagret eller nedgemt i X2 i overbevidstheden. Men her ser vi så, at nu går intuitionen over grænsen til X2. Den går ind i overbevidstheden. Det betyder sådan sagt lidt populært, med intuitionen kan man se ind i X2. Med intuition kan man opleve X2. Hvordan skulle Martinus også ellers skulle have skrevet om det? Og her ser vi så altså den kosmiske bevidste, der flyder intuitionen helt over, og man kan se ind i. Det vi ser her, i det orange felt, det er væsner på det fysiske plan. Og det vi ser her, det er væsnernes bevidsthedsstruktur. Og Martinus taler om, at i virkeligheden, så har alle levende væsner to poler. To seksuelle poler, en maskulin pol og en feminin pol. Men helt nede i dyreriget, så er den ene pol latent. Og i det her tilfælde, så er den gule pol, det er den feminine pol, den er dominerende. Så her ser vi en hund, eller den første primitive kvinde. Og så ser vi så, at det, der sker hen i løbet af udviklingen, det er, at den modsatte pol vokser og vokser. Og den modsatte pol er ikke knyttet til kønsorganerne, den er knyttet til hjernen eller til intellektualiteten. Og det var jo netop forskellen mellem dyret og mennesket. Når den modsatte pol vokser og vokser og vokser og vokser, så vokser intellektualiteten. Og de to poler udvikler sig altså således, at de to poler kommer i fuldstændig balance. Og Martinus, jeg synes selv, det er den største overraskelse i Martinus' verdensbillede. At der har været mænd og kvinder, der er mænd og kvinder, så skal der jo også blive ved med at være mænd og kvinder. Nej, siger Martinus, der opstår et tredje køn, der kommer et nyt køn. Og det er altså det dobbeltpolede køn. Og Martinus forklarer også, hvordan kan det være, at mænd og kvinder begynder at ligne hinanden mere og mere? Kvinder går ind på mandens område, manden går ind på kvindens område. Jamen det er jo fordi, at den maskuline pol udvikles i kvinden, og den feminine pol udvikles i manden. Så det er en meget interessant. Martinus har skrevet 500 sider om polforvandlingen.
350 i Livets bog, bind 5, og halvdelen af tredje symbolbog, altså det evige verdensbillede bog 3, handler om poforvandlingen. Og bog nummer 28, den hedder To slags kærlighed, hvor han taler om forelskelseskærligheden som en slags egoistisk kærlighed, og alle kærligheden, altså som næste kærlighed. Så ser vi en stiplet linje her, og det er den proces, der hedder døden. Og den stiplede linje, den viser sig altså rejsen op igennem dødsriget. Og her ser vi så, at der er en første trin her. Det er det, han kalder for skærsilen. Det er et symbol på det ubehag, man kan opleve umiddelbart efter døden. Og vi kan se, at de væsener, som har det største ubehag efter døden, det er faktisk den moderne materialist. Og det er netop fordi, at de er så materialistisk og ateistisk indstillet. De tror ikke på, at der er noget bagefter. De vil ikke anerkende det. De siger, at der eksisterer ikke en åndelig verden. Og så er man over i den åndelige verden. Hvad skal man så lave derovre, når den åndelige verden ikke eksisterer? Jamen altså, så kan man kun være i sin egen bevidsthed, og man kommer ingen vegne. Så... Men her kan man undre sig over, at der er relativt meget skærsild ved dyremennesker. Man skulle tro, at de levede instinktivt og i harmoni med naturen. Men, siger Martinus, der er jo mange dyr, som dør i utide. Altså, de bliver slagtet, de bliver overfaldet, altså ja, de dør ved ulykker osv. Og derfor er der brug for skytsengle. Martinus har ligefrem sagt, at ved slagterierne er der store koncentrationer af skytsengle. Fordi der dør dyrene jo på samlebånd. Og der er altså nogle åndelige væsener, der prøver at tage sig af dem. Og så siger Martinus også, at lige der i det første efter det åndelige plan, der flygter dyrene fra menneskene. Altså de griser og køer og heste, der er blevet slagtet, ser jo ikke lige umiddelbart mennesket som en ven, fordi de flygter der. Så når man dør i utide, kan man godt, selvom man er meget instinktiv og lever i harmoni, have brug for lidt hjælp på det åndelige plan. Og her bliver det jo meget mindre ubehag, og nogen kan ikke rigtig forstå, hvordan et fuldkommen dobbeltpolet menneske, som for eksempel Jesus eller Martinus, de kan ikke forstå, hvorfor skal de overhovedet opleve noget ubehag efter døden. Og der bruger Martinus et begreb, han kalder for fysiske vanetalenter. Hvis nu er vi jo kendt Martinus, og jamen, han var jo vant til at gå hen ad gulvet, han var vant til at bruge hænder og fødder, han var vant til at spise, han var vant til at sove, han er altså, og det har man ikke brug for noget af over på det åndelige plan. Så derfor er det jo klart, at det tager lige lidt at vende sig af med det. Det må også være mærkeligt, at man ikke skal gå på et fast underlag. Hvad så? Jamen, man skal jo bare svæve som en partikel frit i rummet. Der har også været medier og klærvoyante, som er blevet udspurgt, udfrikket om, hvordan ser det ud over den åndelige verden. De kan godt have nogle hus derovre, men som sagt, der er ingen toilet, der er ingen køkken, der er ingen soveværelse. Altså selvfølgelig kan man godt forestille sig det, men alt det falder væk. Så det er simpelthen bare, at de skal vendes af med nogle fysiske vanetalenter. Og som jeg lige vist nævnte før, jeg ved bare ikke, om jeg fik det gjort færdigt. Hvis man virkelig er from troen og elsker Gud og Jesus osv., så får man ikke nogen nævneværdige skærsild. Men man skal alligevel have hjælp af en skytsengel til at komme af med de fysiske vaner, fordi man skal være rent åndelig for at komme ind i den åndelige verden. Så på en måde kan man sige, at der er to måder, man skal have hjælp af en skytsengel. Altså her kan det jo være en fortvivlet selvmord, og her kan der altså være meget fortvivlede, ulykkelige mennesker. De skal jo ligesom have akut hjælp af skytsenglene. Men i den sidste ende skal man alligevel også lige have en lille hjælp til helt at komme væk fra at tænke i fysiske baner overhovedet. Jamen, kan I forestille jer en verden, hvor man ikke har brug for hænder og fødder? Det hele er i bevidstheden. Og så siger Martinus i den sammenhæng, når vi dør, så kommer vi hjem. Der er nogle gange, altså man er på ude at rejse, på forretningsrejse, man er på udebane, så er man på hjemmebane. Og vi tror altså, at den fysiske verden er vores hjemmebane, men det er den ikke. Det er altså udebanen, så det er altså virkelig skønt og dejligt at komme hjem. Og Martinus har også nogle interessante analyser af, hvordan skytsenglene arbejder. Når man dør, så har man jo sine åndelige legemer. Man har også tanker, hvor man er vred og irriteret osv. Disse tankelag skal fjernes ved hjælp af skytsenglene. Hvis man står i et køkken og skræller løg, så kan man sådan fjerne det ene lag efter det andet og pille de der lag væk, man ikke vil have med i maden. Og her kan skytsenglene altså hjælpe med til at skrælle nogle lag af. Fordi det der skal være en ren åndelig verden, det skal være et rent paradis. Men det kan det jo ikke blive, hvis vi tager vores vrede tanker med. Tænk nu, hvis man i 30 år har haft en nabostrid, ikke? Og så dør man. Og så dør naboen kort tid efter. Åh nej, kommer han nu også her? Altså,
så er det hele jo ødelagt. Men, men der siger Martinus altså, skytsenglene gør, altså de tager den del af ens bevidsthed væk. Man kan ikke huske noget som helst ufjendskab. Man kan kun huske alt det gode og alt det lyse. Det bliver ligesom fjernet, altså det er en slags åndelig hjerneoperation eller bevidsthedsoperation, det bliver skrællet væk. Og han siger også ligefrem, at man går ind i den åndelige verden med en reduceret bevidsthed. Fordi har man kun et lille lys, jamen så har man også kun det lille lys at gøre godt med ind i den åndelige verden. Men har man meget kærlighed, så har man mere at gøre godt med. Og her ser vi jo så, at dyremennesket og naturmennesken, de er meget præget af instinkt og tyngde. De får et paradisisk ophold på det åndelige plan, men eftersom de ikke har nogen særlige intellektuelle energier, så bliver deres paradis næsten ligesom det paradis, de levede på det fysiske plan. Så det er jo klart, at dyrene de elsker at jage og så videre. Så de fortsætter næsten deres fysiske liv på det åndelige plan. De har ikke så meget lys, de har ikke så mange intellektuelle, hvilket gør, at disse mennesketyper går meget kort, går hurtigt igennem det rigtige menneske, og endnu hurtigere visdomsrigt af den guddommelige verden, før de bliver født igen. Så dyrene behøver ikke at være så lang tid på det åndelige plan. Men vi kan så altså se, at i takt med, at humaniteten og intellektualiteten vokser og vokser, så får man længere og længere ophold. Og det er altså også afspejlet ved, at den intellektuelle pol her, den vokser og vokser og vokser og vokser. Så det her, den her skråstreg, den minder jo næsten også om den sorte figur, som I så gennem døden. Døden 1, ikke sandt? Og så var der så sådan en lys figur. Martinus bruger nogle gange udtrykket et inhuman paradis og et human paradis. Et inhuman paradis, det er de evige jagtmarker. Der fortsætter man med at slagte og dræbe. I den nordiske mytologi kom man til Valhall. Der kunne man kæmpe dagen lang, og hver gang man blev slået ihjel, så kunne man rejse op og kæmpe videre. Og de havde sådan en super gris der, hvor de kunne skære en flæskeside ud og så gå hjem og spise. Og så næste dag, så var det vokset ud igen. Men det er jo et inhuman paradis. Men det her med Gud og alle de religiøse forestillinger, man har, det er jo et human paradis, ikke? Men jeg skal lige sige, nogle gange bruger han også udtrykket paradis om de rigtige åndelige verdener, ikke? Så han bruger egentlig paradis på tre forskellige måder, ikke? De to første, det er en forestillingsparadis, ikke? De dyriske forestillinger og de menneskelige forestillinger. Men det helt store her, det er altså med de religiøse mennesker, at det bliver meget kærligt. De kan arbejde som skytsengle. De kan også arbejde med at inspirere forfattere til at skrive humane og kærlige bøger. De kan inspirere fredsbevægelser, og de kan være med til at udbrede religion, og de kan arbejde i verdensgenløsningens tjenester med, og de kan også arbejde med at få åndsvidenskaben bragt ud osv. Så det er altså et arbejdsfelt for i det rigtige menneskerige. Her ser vi, at materialisten har fået meget intelligens, men intelligensen er en intellektuel energi. Og det kan man altså virkelig bruge herop. Han nævner også, at selv en hærfører, nu nævner han ikke nogen navne, men for eksempel Napoleon, han kan godt lave knibtangsmanøvrer, altså ligesom en skakspiller, og regne ud, hvad den klogeste strategi er. Man kan også spille skak derop. Er man computernørd, så kan man regne nye systemer ud, og er man interesseret i arkeologi, så kan man ligefrem få løsning på arkeologiske problemer, som man har kæmpet med. Og kommer man så igen i næste liv som arkeolog, kan man nogle gange få en høvrika-oplevelse. Ligesom, altså, hvis I løser en kryds- og tværsopgave eller en nøddeknækkeropgave, det er sådan her, når man sidder og spiser morgenmad og kaster et blik på det, så er løsningen der lige pludselig. Og det kunne meget vel være, fordi at man havde været på besøg i visdomsriget, mens man sov, så kunne løsningen dukke op med sådan en tanke. Så det er, men det kan også godt være, at man her har været på det fysiske plan. Man har simpelthen været bygmester, man har været murer, man har været snedker, man har lavet ting osv. Jamen, det kan man fortsætte med at skabe heroppe. Men der skal man ikke have mursten og cement, og hvis man er maler, skal man ikke have læret og farvelade. Man kan tænke sig til det hele, man kan tænke de mest fantastiske strukturer, og arkitekter kan jo boldre sig i den grad, og altså malere og kunstnere, de behøver bare at tænke det, så står en maleri der i åndelig materie. Så det er simpelthen et skabeparadis, og så hvis børn elsker at tegne, men vi kalder det nogle gange for børnetegninger, men de store kunstnere kan lave smukke tegninger, ikke? Det, vi jordmennesker kan præstere af skabelser i visdomsriget, er at betragte som børnetegninger i forhold til det, hvad de hjemmehørende kan lave. Ikke? Og man kan faktisk lave sin egen krop til et kunstværk, ikke? Fordi Martinus siger, man kan godt tale på det åndelige plan. Men de andre ved allerede, hvad man vil sige, inden man udtaler ordene. For de kan jo se de tanker, der ligger bag ved ordene, ikke sandt? Men de kan godt,
Og det er også skrytinger, de kan vise sig i med den mest vidunderlige smukke skikkelse. De kan lave maleri, og de kan lave den skønneste sfæriske musik osv. Martinus siger, altså, det er det mest. Det er kulminationen af al skabelse. Når vi går ud i naturen, der kan man elske naturen, og Martinus bliver næsten sådan lidt religiøs over for naturen, fordi når vi går i naturen, så er vi stedet over for Guds skabeværk. Det lærte jeg også, da jeg lærte salmevers op alle den ting, som Gud har skabt. Hvilken var nogen af jer, der også har sunget den. Gik alle konger frem på red, de mægtede ej det mindste blad at sætte på en nælle. Altså den menneskelige skabelse er jo ingenting i forhold til naturens skabelse, så vi møder faktisk Gud i naturen. Og det er skabelse, som er opfundet her, men de er opfundet i fysisk materie, når det bare er rent åndelig materie. Det kan blive så ufatteligt smukt. Og Martinus har også udlagt et bibelcitat der, hvor han siger, at det er kulminationen af at være stedet for Guds åsyn. Guds åsyn, det er jo Guds ansigt. At stå ansigt til ansigt med Gud. Så det er altså den smukkeste skabelse, man overhovedet kan forestille sig. Det er et helt fantastisk rige. Men det kan også godt være, at her på jorden, så arbejder man med hattemode og smykker og sådan noget. Og så kan man komme derop og få en fantastisk inspiration. Og så når man kommer ned igen, kan man lave de mest fantastiske smykker og hatte osv. Så det er jo alt efter ens begavelse, på hvilke niveauer man er her. Men det her, det drejer sig om at skabe, ikke? Det er jo nogle gange, hvis man er højt på strå, det der med at lave noget, det har man folk til. Og til sidst, så bliver man træt af at skabe. Så vil man hellere arbejde med idéerne til skabelse. Så kan de andre, der har lyst til, de kan skabe. Men her arbejder man med idéerne til skabelse. Og det er jo netop intuitionen, som ligger til baggrund for alle idéer. Mozart fik jo sine kompositioner i færdig form for fader, og der er mange kunstnere, der er mange videnskabsmænd og opfinder. De har en stærk inspiration, måske et lille kosmisk glimt, hvor de ser løsningen på deres problem. De får ideen til det. Så får Mozart, så tager det måske et halvt år at skrive alle noderne ud til alle instrumenterne, men måske bare et par sekunder, så var ideen der. Og det er jo altså det, der er intuitionens natur, ikke? Og så ser vi så bare her, hvordan altså følelser og intelligens, de kommer i balance. Følelsen skal intellektualiseres, og intelligensen skal humaniseres, og de skal komme i balance. Og de vokser, og intuitionen vokser. Kosmiske glimt og kosmisk bevidsthed. Og her er vi så altså ved det kosmisk bevidste væsen. Og så går vi så igen der. Det er der, hvor sanserne sløbes, og man går ind i sin egen indre verden. Og Martinus siger, på en måde er det det sted i udviklingen, hvor vores oplevelser minder mest om Guds. Martinus har en kosmisk gudsdefinition. Gud er alt, hvad der eksisterer. Alt er Gud, og Gud er alt. Det eneste levende menneske er en celle i guddommen, ikke sandt? Så Gud er det alt omfattende. Og det vil sige, så er det ikke noget uden for Gud. Jamen, kan Gud ikke snakke med andre guder? Det kan Gud jo så ikke. Så har Gud altså kun en indre verden. Gud kan kun opleve livet igennem sine mikroindivider. Men når jeg går ind i min egen erindringsverden, ja, det lyder som om jeg praler, men altså, jeg er Gud i min egen erindringsverden. Der er jeg dog hovedpersonen, når jeg tænker på, hvad jeg selv kan huske. Og derfor lever man så i en total indre verden. Så det er faktisk et maksimum af at leve i en indre verden. Og det er altså en stor salighed. Og typisk, siger han, så husker man 3-4 liv tilbage. Men når vi går igennem spiralkredsløbet, så vil vi kunne huske hele vores udvikling fra mineral, plante, dyr. Så kan man huske, der var et lille dyr, der rendte rundt i skoven, og der var en fisk, der svømmede rundt i havet og sådan noget. Så det bliver også en fantastisk, salig oplevelse, når man kan få lov til at opleve det. Og så heroppe, ser vi så slutter man altså rejsen igennem dødsriget ved at gå ind i den fysiske verden igen. Så det er altså, der ligger altså en umådelig lys og lykkelig tid foran os, når vi er afgået fra døden. Det er altså virkelig en vidunderlig og en skøn verden. Så jeg håber her med foredraget, at jeg har gjort et god reklame for døden, og jeg håber, at vi alle sammen er blevet lidt bedre venner med døden. Tak for opmærksomheden.